Velkommen til den her video, hvor jeg vil vise, hvordan man som account admin inde i BIM 360 kan oprette projekter for den klasse, man er administrator for. Så denne her video er sådan set hovedsageligt for dem, som studerer på KEA, Dansk Linje, som er udnævnt til at være administratorer for deres klasse. Det er mig, eller de andre undervisere inden for BIM, altså BIM-underviserne på KEA, der må oprette administratorer. Selvom man som studerende godt kan have samme rettigheder som underviserne, jamen så er det kun underviserne, der må oprette account admins, eller det som vi måske kalder BIM-administratorer. Når man er blevet udnævnt i klassen, eller har valgt sig frivilligt til at være administrator, og det gør man hos en af BIM-underviserne, jamen så kan man følge den her video, og så kan man oprette projekter for ens klasse. Man starter med at logge ind ved hjælp af sin KEA-mail og sit password. Så dukker man op på den her side, eller måske en af de andre sider, men her der kan man gå ind og se, og man har muligheden for at vælge account admin, hvis man er account admin. Når man er herinde, så går man ind under Projects, fordi man har også mulighed for at tilføje studerende, men det hjælper ikke noget at tilføje en studerende, hvis man ikke har licens til BIM 360, og licensen er noget, som underviserne opretter. Man kan godt oprette et medlem, men det hjælper ikke noget. Man kan ikke lave collaboration med Revit osv., hvis man ikke har en licens til det, og det er underviserne alene, der tildeler de her licenser. Som account admin, der har man altså muligheden for at tilføje medlemmer til projekter. Man har muligheden for at oprette projekter, og det er sådan set også den rolle, man skal blive ved. Nu viser jeg, hvordan man kan oprette et projekt. Man stiller sig på Projects her, og så kommer man ned under Add. Så er der dem med stjerner. De skal udfyldes. Den første. Nu starter jeg med at skrive, hvilket semester det er. Det er efterårssemester. Hvis det er et forårssemester, så er det F, vi starter med. I øjeblikket er det efterår. Det er efterår 22. Man kan bruge underscore eller bindestreg. For at måske bruge det her som projekt-ID, så vil jeg anbefale, at man bruger bindestreg, hvis det kan lade sig gøre. Men det har ikke den helt store betydning. Men så kan man adskille sit projekt-ID fra resten af fil-ID'et, hvor man bruger underscore ifølge Molius beskrivelse. Dokumenthåndtering. Så hvis jeg nu siger E22, og så det er anden E for eksempel, og så streg gruppe 1. Mere behøver man ikke. Man kan godt have Revit-nummeret med i en år, det er ikke nødvendigt. Det kan kun være en klarhed, men man kan sige, at Revit kan godt finde ud af, hvilken version man har oprettet projektet i, og det vil sige, at hvis man har oprettet et projekt i Revit 22, jamen så vil det projekt kun kunne åbnes med Revit 22. Man kan dog opgradere et projekt, det har jeg også lavet videoer på, hvordan man opgraderer et projekt fra en Revit-version til en anden Revit-version. Og så er det ikke de her interne revisioner, jeg snakker om. Det er, når vi går fra en Revit 22 til en 23, eller fra en 23 til en 24, og hvad der nu ellers kommer af versioner. Det næste, man vælger, det er, hvad det er for et projekttype, og der kan man vælge at skrive noget andet her. Man kan skrive det på dansk, man kan også gå ned og vælge hernede. Og for eksempel kan man vælge det single family housing. Her, hvis det er et enfamiliehus, som det typisk er på andet semester også. Godt nok et rækkehus, men det er stadigvæk det enfamiliebolig. Så hopper man ned og godkender det her. Behøver ikke ret anderledes. Lad den stå på engelsk. Så siger man save and continue her. Så åbner den projektet. Og som minimum skal man aktivere de tre, vi har her, og det gør man ved at først trykke på denne her. Gå ind og fjerne, fordi I har ikke en template, så siger I aktivere. Og siger aktivere uden template. Så kører de her, så trykker I på den, der ikke hører, det er den der, så kører de alle tre. Der kan godt gå lidt tid. Så går I ind under Members. Og der kan man så tilføje en studerende. Nu fjerner jeg lige mig selv for lige at vise, hvordan det foregår, når man tilføjer en.
Så når I, der vil I som projektadmin stå, det I nu gør, det er, at I trykker på add, og så skriver den studerendes navn, og i og med GDPR, og jeg ikke må vise noget, så bruger jeg mit eget navn. Og her der har jeg så mit eget navn, Kære BJA, så siger jeg select. Og så står jeg her, så er der company, det skal I ikke pille ved, det er noget, jeg tildeler, så det skal I ikke røre. Men herover der har jeg oprettet en, der hedder projektadminstudkære.dk. Det er den, I vælger, fordi så vil alle dem, der bliver tilføjet her, de har samme rettigheder, de er projektadministratorer og kan rette i projektet, oprette mapper, kan omdøbe filer osv. osv. Så det anbefaler jeg, at alle i gruppen er projektadministratorer. Det vil også betyde, at man kan tilføje medlemmer selv til sit projekt, eller man kan fjerne medlemmer. Så der er nogle fordele i det her, så hvis der er en, hvis man kun havde en i gruppen, der var projektadministrator, og vedkommende var syg, jamen så ville de andre ikke kunne gøre ret meget. Så derfor, alle skal være ligeværdige, og alle skal være projektadministratorer. Når man så har tilføjet den der, så går man ind og siger add to project, og så vil vedkommende få en e-mail om, at de nu er blevet koblet på et projekt. Nu læg mærke til, at der nu står projektadmin her. Det er fordi, jeg nu er projektadministrator for det her projekt, der er her. Herover der vil jeg kunne vælge imellem de forskellige projekter herinde. Herover der kan man gå ned og vælge account admin, og der har man altså mulighed for at tilgå alle de projekter herinde. Lad nu være med at prøve at gøre noget. Hold jer kun til jeres egen projekter og jeres egen klasse. Alt, hvad I gør herinde, det vil man kunne. Der bliver lavet en logbog, så man kan se alt, hvad der bliver gjort herinde. Så der bliver altså ført logbog over alt, hvad der foregår herinde, og den kan man også tilgå, og den kan vi alle sammen tilgå som account administrator, og derfor vil man også kunne se, hvis der foregår noget, som er uhensigtsmæssigt, eller der er et projekt, der er blevet slettet, som ikke skulle slettes, så kan man se, hvem der er kommet til det. Det var alt, hvad jeg vil vise denne her video. Jeg siger god fornøjelse med det, og håber, at I får oprettet nogle projekter, og at det er i overensstemmelse med klassen.